Hvad er det der? Knepka, har det ikke med her i dag? Så må han jo slå en op på iPad. Nu skal det jo da i familiejournal, du. Knepkacher. De er 140 år gamle, da. Jeg kan ikke finde ud af det her, da. Det er meget bedre at tage et fra mig blad, du. Nej, her har de baba med rom og sviske, du. Baba. Hvad vil jeg finde ud af det her? Åh, hold op. Her kommer han. Ja, der skal der fjert i hvert fald. I knepkacher, du, da. Skal det ikke næg i? Det er da den rigtige opskrift. Skal der æg i knepkakker der? Linser, det kunne der godt bag, hva'? Jeg kan nu bage lige knepkakker.